Ja, hej med jer. Så sidder vi her alle og kigger på vores nye anlæg til sommerskildpadder. Og ja, okay, I kan se diskusen. De to gule havde I, de er blevet fjernet. Den her, den er, hvad skal vi sige, den er ikke til at fange, og jeg vil ikke til at ødelægge devotionen for at fange den, så den får lov at blive der i, så må vi se, hvordan det går. Men når jeg siger vi, så er det fordi, jeg sidder sammen med min kone og ser på det her anlæg. Og vi sidder faktisk rigtig og hygger os. I dag der har vi været ved at prøve at sætte en ekstra filter på. En flyval. Jeg tror, den hedder G5 eller G6 eller sådan noget. Men det lykkedes simpelthen ikke, så det dropper vi igen. Men vi sidder rigtig mange timer her om aftenen og sidder og hygger og kigger på den. Vi har faktisk sat og talt lidt omkring det med, at vi har Stanoteus hernede, som er den der stille og rolig sumskildpadde. Og så har vi vores to gule ørt, altså Scripta scripta, som de hedder. Og de er jo mere vilde, og de guffer altså planterne ret hurtigt. Så vi har siddet og talt lidt om det der med, at skal vi, altså mister vi så alle planterne? Og det gør vi selvfølgelig, men så er vi også blevet enige om, at hvis der bliver et område herinde, der bliver sådan tomt, så vil vi prøve at lave en, vi prøver simpelthen ikke, vi kan finde en stor trærod, som ligesom skal danne et eller andet op for enden af glasset. Og så måske kan det på en eller anden måde indeholde et filter. Det er noget, jeg går og leder lidt efter nu her. Men ellers så synes jeg egentlig, at det er en fornøjelse at sidde og kigge på det. Og det synes min kone så også der. Vi har fået en del spørgsmål. Det der med, om Stanoteus, den svømmer rigtig godt. Og det skal man egentlig ikke være i tvivl om, at det gør den rent faktisk. Den svømmer ganske udmærket. Og de findes jo altså også ude på store dybder i søer og sådan noget, hvor de klarer sig fint. Så altså, de har ikke nogen problem med at klare sig i den her vanddybde, som egentlig ikke er mere end 45 cm. Var det ikke det, du målte til? Du må gerne sige noget. Ja. 45, ja. Ja. Min kone tror ikke, hun må sige noget, når jeg sidder og filmer. Selvfølgelig må hun det. Så. Ja. Men hyggeligt er det at have sådan et. Og det er egentlig meget fint at slutte dagen af med sådan en lille afslappende kig på det. Jeg har for øvrigt fået lavet lidt om på rørene, hvis I prøver at lægge mærke til det, så har jeg forsøgt at få. Jeg blev lidt træt af, at der kun var UV i den ene ende, altså UVB-lys. Der er også UVA i den, altså der er begge dele i rørene. Men. Og så var der de her specielle planterør i den anden. Så jeg har egentlig. Jeg har faktisk valgt at skifte om, eller vi blev faktisk begge to enige om, min kone er, at det, sådan for at få det mere ensartet, så satte jeg UV om bagved, fordi det ligger også over på træruden derovre, eller træstammen, som vi kalder den. Så der kan de altså ligge og sole sig også under den. Men det er primært landdelen her, hvor, at der er, hvor de kommer tæt på, og formodentlig får det de skal have af UVB-lyset. Tager vi vores Odoratus, så kommer de altså ikke så meget på land. Og det vil sige, at de må jo åbenbart klare sig uden så meget UVB-lys. Jeg har fået dem med. I dag har de fået, jeg tror det hedder smelt, de her fisk. Og det vil sige, så får de jo en hel organisme, hvor de får indvold og så videre med også. Og det betyder, at så må de jo på den måde få, hvad skal man sige, vitaminer og. Ja, og hvad er det ellers sådan. Så de får det hele, ikke? Herinde i enden, der har vi den her lille trærod, og det er sjovt at se, at både de gule ørt og odoratusen knopper faktisk skjold. Altså, det er ingen tvivl om, at de kan lide at klø deres skjold på roden, og det gør de altså alle sammen, uden undtagelse. Så de går simpelthen ned og knopper dernede på den her, og de har gravet sådan ligesom en hule nedenunder, og så kaster de sand op på skjoldet, mens de knopper,
for ligesom, jeg kunne forestille mig naturen, at det renser skjoldet. Vi har sådan besluttet os for at holde filtrering på det niveau, der er nu her. Og det vil sige, at vi har det store Eheim-filter på, som er det, der suger over for bagvæggen af, der vandet løber over. Og så har jeg min skumpatron til at være hen i enden derhenne, og det er faktisk det, der skal køre det. Så må vi skifte lidt oftere vandet i det her, og fordi et eller andet sted, så er det altså lækkert at sidde foran det, hvor det bare ikke plasker og larmer, specielt når det er inde i en stue. Det kan bedre gå med de terrarier herinde inde på værelset herinde. Der kan det meget bedre gå, fordi der kan man bare lukke døren til. Men herinde, hvor man egentlig godt vil sidde sådan lidt i stille og ro, så skal det være sådan, at det ikke plasker og brummer og gør ved. Og det synes jeg faktisk er en lydniveau, der er rigtig fint nu, som det er. Ja. Der er vel egentlig ikke så meget med at sige. Altså diskussen er helt klart, altså den bliver jo malplaceret rigtig meget nu her. Men lad os, altså jeg havde jo to blå i starten, hvor han døde på underlig vis, og egentlig ikke nogen forklaring på hvorfor. Og det var en mening, de skød ikke begge par. Så lykkedes mig at fange de gule par. Og den blå har altså fundet ud af at gå ind bag alt det hele, og det vil sige, at jeg skal til at tømme det for at fange den, og det vil jeg simpelthen ikke. Så det er jo en derfor, at den fik lov til at gå her i, og så må vi se om, altså lad os kalde det et eksperiment, ikke? Og se hvordan den vil, altså hvordan den klarer at gå sammen med de her skildpadder. Så, men der er gang i det nu her, alle sammen de er ude, og Odoratusen har virkelig finkæmmet akvariet efter snegle. Jeg tror, altså hvor jeg før havde simpelthen, ja, i hundredvis af snegle op på glasset, så er der stort set ingen snegle tilbage. Selvfølgelig er der nogle ganske få at finde, og de har virkelig været inde med planterne og finde de her små snegle, og dem guffer de altså bare. De graver i bunden efter dem, der finder de dem også. Så det er virkelig, altså man kan sige, at de er effektive til at fjerne snegle i et akvarie. Ja, jeg vil egentlig blot lige vise jer sådan en lille hyggestund her, så jeg tror, jeg lukker nu. Hej med jer.